Så æble ovenpå, og så vil jeg aprikossovsen. Man kan jo kraftigt ikke få noget. En æblekage. Ja. Bagte æble. Man kan ikke, altså, lige uden bagte æble, det går godt, det går galt. Glaserede æbler. Det kan jeg sgu ikke. Jeg har aldrig fået den karamel til at binde på. Ved du hvorfor? I kan ikke de der mennesker med paratviden. Kan du også det? Jeg hader paratviden. Det er noget mest rædselsfuldt at finde den der paratviden. Nå, der laver den æble, den kender jeg da godt i forvejen. Og så siger man, jeg har altså også ondt i benet. Nå, jeg har noget, der er meget værre. Det er altid folk, der altid skal være klogere, at de vide bedre ved det ikke, så hold ud. Det er dejligt, vi holder på den måde. Jeg tror lige, jeg tager. Det er ikke kunstigt, jeg er sgu glad. Jeg er så glad, så glad, så glad. Ja. Masser af sukker med brun sukker. Ja, det er chokolade. Der er så pænt, der er sgu så pænt, så det er trist i Danmark. Der er så pænt, så man bliver ikke trist af det. Æblekage. Mommes æblekage. Hvis det brænder lidt i kanterne, så er det ikke fordi, man er en bondekage som mig. Så skal I bare sige, det er rustico. El rustico, ikke bondekage, men rustico. Ja, sådan er livet. Alle de nuancer æbler har. På grund af vinden og stormen og mennesket og kulden og frosten og solen og dansen. Dansen? Ja. Månedansen. Vi har en af de smukkeste månedanser i verden. Sirius står nede på os, fuldmånen står der. Solen kommer stråt ind over. Månedansen. Det er det eneste land i verden, vi har månedans. Og det kan æbler lide. Så pokker månedans, siger de. Nu kommer månedansen, så danser de. Og så skal vi alle sammen hylde æblet. Nå, så skal vi huske det her. Nu skal vi gøre den helt rigtigt, den her. Jeg skal lige finde en fuff, og så skal vi have rundt stadig. Man kan jo ikke lade det der er så dejligt, man har sådan en gammel fadlinje. Så hvad med det der, så med det der. Det kan jeg huske. Det der med at mindes noget. Du må ikke tage det nye fad. Nej, du må tage det gamle æblefad. Det vi brugte sidste år til det her. Og så er der en ting, når man laver æbler, så skulle man gerne vaske fødderne i lunken vand. Så sidder man helt stille ned. 5-6 minutter. Og så kommer æblekagen. Man kan også bruge noget brød og tørre ind i ovnen. Kan man tørre brød i ovnen? Ja, så lad det bare tørre for helvede. Det er jo lige meget. Bare uden komme. Store, fine arabiske dadler. Nej, bror, du arabiske varer. Ja, de er fra det er jødiske. Judis. Ja. Æblesuppen. Og her, der er ikke noget at snakke med. Der skal kerner og hele dynen i. Der er det bare med at bruge. Kan vi godt lade være med at sige de rigtige råvarer, de ægte råvarer. Jeg bruger kun de bedste råvarer. Og skal vi have lidt med godt, det er det værste ord, der findes. Men det bruger vi nemlig det, der er godt. Kvalitet. Hvad er det? Det er kvalitet, det skal vi ikke snakke om. Det er bare, når det er rigtigt. Det er en god kvalitet. Man kan ikke have anden god kvalitet. Men lige nogle svisker. Koraner. Og så skal vi have noget sukker. Man må ikke bruge anden rørsukker om det. Man bliver jo helt forskrækket, når de begynder at sige, at man bruger jo lille sukker. Der er ikke noget, der er ligegyldigt, men gang med må gerne have lidt smule ironi på tilværelsen. Det kan altså ikke være. Det bliver så selvhøjtidigt og selvsmasket, som man lige vil omkomme. Tag det i hånden. Ingefær. Æggesnap. Ja, 4 æg til æggesnap. Det kommer an på, hvad det er for nogle æg. Er det store, små eller mellem? Altså. Kan I ikke huske, om barnet fik æggesnap? Æggesnaps. Nu virker det lidt voldsomt det, men det skal det også. Det er til 15 mennesker. Vi skal med holde fest i aften. Nuggafest. Æble-nuggafest. Det er en rigkaldskage. Altså, hvis der ikke er pullerrej i forvejen, så får man det her, venner. Jeg tror, det er kaffebønner. Så er det, man slår sådan her. En æble i munden, det giver lykke. Og ved I hvad? Hvis man har en saftslyngen, og kommer æbler og rødbede op i saftslyngen. Og æbler stegt med kartofler, braskartofler med æbler. Porre, dampet porre med revne æbler. Æblesaft, æblecidre. Lad os i fællesskab hylde æblet. Så skal vi lave
For sig. Duften af æbler, der bare står og simmer. Spis den sammen med noget bagefter. Lad være med bare at spise bagte æbler uden noget. Hvorfor tror jeg, det hedder æbleskiver? Hvor fanden er æblet henne? Det er jo meningen, at æblet skal ligge ned, når man kommer ned i sin pande. Så kommer man revne æbler, eller finskovne æbler ned i, og så lægger man dejen hen og vender dem. Det er derfor, det hedder æbleskiver. Jeg har aldrig, derfor flyder ikke nogen æbler ned i æbleskiverne mere. Det er jo en foragt for æbler og skiven. Nu har man gået 200 år og lavet æbleskiver med æbler i. Nu er vi holdt op. Vi kigger ind i den berømte ovn.